Mitterhavn, der vandt over. God til knæ til hovedet, ikke? Ja, han dækker så meget okay, men han skal bare rundt til fra op til hovedet. Rundt knæ fra op til hovedet. Det er helt parade hele ordet. Og det er helt parade, så tror jeg til. Ja, nu har han også 63. Han er lavere end mig. Nej, det tror jeg ikke. Hå? Okay, tror jeg. Det skal da ikke være meget. Højde. Det kan godt være, han er 1,62, men det er jo fordi, han er så stort. Det er ikke fejl, sådan en lille spørgsmål. Han går bare og finder hullet lige sammen. Det var det. Han skal lave Kom nu ind og arbejde! Han skal lave et cirkulær knæk frem. Op med hænderne, op med hænderne. Så venstre, cirkulær. Der kommer. Det er med heldig, han ikke gik ned. Så han har ramt, han er rystet fuldstændig. Han er fuldstændig rystet. Ind og arbejde, ind og stå først! Prøv at kæmpe en, der er hovedet højere, der selv Lars. Det skal du se. Selvom der ikke er så mange af dem. Så man kæmper på dig. Hvad er 2 gode højere med? Der er ikke noget til overs. Jeg tror, han får Nej, han kunne ikke. Vi kan ikke finde på nogen ude, hvor det er sådan, at der er nok ingen grund til at fortsætte. Det var nu lidt derfor. Ja, det er fordi, han er kun en halv år.